Hvad så sammen? Inden den video lige starter, så vil jeg gerne annoncere, at klokken 12 i dag fredag, der er udkommet min helt nye merch-kollektion her. Det er Anti-Simp Project, som I kan se på bagsiden af den her også, der er der gutter før sutter. Der er kommet shorts også, og der er kommet long sweatpants, og der er kommet hoodies. Og der kommer også noget mere senere hen i forskellige farver. Så hop ind på siden, jackstar.dk, der er længe nede i beskrivelsen, og så tjek det hele ud, mand. Det er smadret fedt, og det er bare fucking rart at gå i. Og så husk noget nyt video her, for det her det er altså en af de federe videoer, jeg har nogensinde lavet. Så, hvad så vloggen? Godmorgen gamer, kan I se hvad jeg har fået på? Jeg har fået hud på. Det vi skal i dag, vi skal på studenterkørsel. Jeg skal være pattelam. Og jeg vil ikke anbefale, at I gør det her derhjemme. Fordi der er ikke plads til så stor en vogn i indkørselen. Så man skal selvfølgelig køre rundt. Ej, men jeg skal på studenterkørsel i dag. Jeg skal drikke rigtig meget, og det vil jeg ikke gøre, fordi det er rigtig dumt. Men jeg bliver kun studerende en gang i, så jeg skal være hammerlam. Og jeg skal lige pakke først, fordi at jeg skal have powerbank med, fordi jeg til løbet tør for sut på juicen på telefon. Og jeg skal ud og have nogle drikkevarer i Føtex, vi skal afsted, så ved jeg, der er lidt at være derinde. Der er noget forberedt til at gøre. Man kan ikke bare tage på kampdruk. Det kræver lidt af en, skulle man tro. Og jeg har ikke fået mormad. Jeg har lige fået en enkelt gulerodsbolle, men den står på bare af rundstykker. Så bare rundstykker hjemme ved første stop. Så det glæder mig til, for jeg smadrer sulten. Ej, det er faktisk bare en joke. Jeg skal faktisk vise min fitnessrutine i dag. Ej, det er gas. Den er bare god at høre i. Så er I klar, far? Ja. Det er klar. Så skal vi have bajer. Har du ikke mango? Bro, scammed. We secured the motherfucking bag. Lige nu brugt 300. Nu skal jeg lige se råvejen, jeg kan købe til. Så vi ser hernede. Der var sådan små Pringles her, den ting jeg nok, man kunne få brug for. En masse breezer, techno bajer. Det er det, vi kører i byen, boys. Lige en sixpack og ja. Yeah. Så regner egentlig det også med, der var noget på vognen. Så det her det er bare lige til sådan at holde sig selv kørende med. For i dag. Jeg synes godt, de sagde, at den var lyserød. Ja, det havde jeg godt nok regnet med. Ikke også? Ja. Dum, så farveblind er jeg til heller ikke. Ja, den er lyserød. On! Come on! Come on! Skal du køre også? Aalborg Teknisk. Ja, tredje i. Det er nok også. Det skal nok passe. Ja, det er godt. Jeg får ikke den lyserøde bil, som I har bestilt. Nå, okay. Skal vi lige have dagens første bunder? Dagens første bunder, skål! Let's go! Så trækker vi lige det hele fra skab. Pissy pissy. Det bliver nærmere der på, så nærmere mere på. Hey, der er Nutella, Frederik. Oh, og der er mellemblad! Der er mellemblad! Let's go! Oliver, så skal vi i gang i Nutella. Der er ambitionen der, at jeg har hjulbunk med hver forældre. Den bliver rigtig god, den der. Hold! Der er meget skrømmet, det er jo nemt. Altså, man kan sige... Jeg kan jo ikke tage skrømmet. Du skal jo tage alt, så jo. Kan man det? Ja, du kan jo ikke bare tage øl. Ah, fandme meget skum, der. Hvad laver du? Kæft, du var en tur med. Du var heller ikke helt færdig. Tag resten. Det var en ham. Sådan. Yeah, yeah. Første nede, cirka 20 stykker med to go. Vi skal have masser af gode løg. Let's go. Jeg har drukket 2 kuldshaker og 1 øl. Jeg er så fucking boost, man. Så skal der løbes. Smag gruse! Op på duberne! Op på bordene! Op på ladevognen! Nej, det skal jeg forældre. Det er en ølbank for hvert stop, jo. Ja, det bliver nødt til. Vandret, næsten vandret. Den er, hvem er ja, apropos vandret, det kommer Jacob der også til at ligge ved siden. Hvor mange er med på den? En ølbank for hvert stop. Nej, tror jeg, man må tisse herude. Hvis vi skal have farmanden til at tage, eller hvis han skal til at holde den, jo. Kunne du holde? Skal dig tage holde? Det popper. Skal jeg huske, Jacob. Hvad skal jeg få et sted? Altså, det er der, vi skal ind. Hold kæft. Uæppa!
Det er noget med noget på. Det er fandme i orden. Det er noget med noget mere. Det er noget mere. Den er god. Den er god. Let's go! Jeg troede, fordi det var hemmeligt. Ja. Så er det Engels mor. Ja, ja. 3, 2, 1, nu! Junior vinder! Junior vinder! Altså, det er ikke for at sige noget, men Jacob, jeg tror, du tabte. Hvad siger du? Jeg tror, du tabte. Du tabte mig lillebror. Det er ikke sandt. Nej, det er rigtigt. Så er fælles skuld! Er det på nu, vi gør det? Ja, det er 3, 2, 1 nu, er I der? Hvem tæller ud? Det gør jeg. 3, 2, 1. Hvad for hun? Og vi har ham lindere. Ja, det tror vi stadig. Var det før, tror jeg, vores? Det var flere på, det var mere på, Vester! Let's go! Okay, Fyssen! Let's go! Så kommer den trøje, så er der Fyssen! Så er der Fyssen! Så er det noget med noget på! Lavne! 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 Hey! Noget med noget! Nedad! Nedad! Let's go! Ja tak! Du vil være der! Du vil være der! Ja! Let's go! 2, 1, go! Nej! Jeg tror sgu Søren, han vandt den der. Åh, Søren! Du har i hvert fald tændt den der. Er det bedst, du sagde? Så, Jakob. Endnu et hus, endnu en ølbong. Det skal være lidt skru. Ja, ja! Ja, da! Kom så! Kom så! Lad så fucking stop! Skal du lige have en af at drikke hulen her? Jeg har tisset nu! Kom! Nej, men! Vi ved begge to godt, du lige har taget en lille tår. Er vi klar? Er det breezer eller hvad? Ja, det gør der. Det er skidt, mand. Hvem er det, der stopper? Det er Andreas. Man kan også se, at han arbejder op i lynet, ham der. Svej Grosse op på bordene! Sådan for en. Ja, det er godt. Hvordan? Den var der. Smukt. Bare lige sådan en færfetil. Så skal vi sgu se, om vi har det. Det var også en lang køretur, men jeg var tørstig. Jeg er syg, som Vesterbergs hovedkold, så vil jeg godt lige at komme med en public service announcement. Alle, der har en teknobøj eller kuldstikker i hånden, måske også rejse den. Og hvis du ikke ender her, du går så godt i hånden. Alle, jeg skal have en teknobøj eller hånden. Så vil jeg godt have jer, som er klar på den næste single. Ja, ja. Den er bjørnet på SoundCloud. Den er sammen. Ja, så er klar. Vi sikrer jer nu. Hvad er det, jeg skal drikke? Så vil jeg godt, jeg skal drikke. Er klar, det sammen? Hvad er det, jeg skal drikke? Er klar, det er på dig. Er klar. Woo!
Vi har lige blå cola her. Han har taget ind i hver. Han har taget ind i hver. Han har rykket ind. Han er ret lang. Han er hardcore. Det er bølgen. Den godtager jeg. Jeg har lavet en ny tradition. Det er, at hver husleder skal forbi, der skal være en voksen ansvarlig mand. Det er ikke en, der skal drikke, tror jeg. Nej, men du skal bare holde den. Du skal bare sørge for alt det her. Har vi lige fået lavet den der, vi udlag? Det skal lige være i midten af 45 grader. Sådan der. Lige præcis. Nå, det kører det ikke. Sådan. Hold da. Det kører bare ned. Der er bare brus. Let's go. Worry, don't you worry, child. Sierra's got a plan for you. Til next time. Du var lige for ude på. Ikke bare til tog, jeg smider fast. For nice. Skal man blive til byen for os. Nice. Er klar? Til du var lige for ude på. Ikke lidt mere vandret, så der præcis. Sådan der. Og den er væk. Bum! Woo! Sådan. Jeg udfordrer dig ikke meget til fyrtrøjen. Nej, jo, jeg forstår. Jo, hvad var det sku? Hvad var det sku, Chris? Kunne vi have 5 shots om fyrtrøjen? Ja da! 5 shots om fyrtrøjen! Skulle vi have 5 shots om fyrtrøjen? Det er duellen om fyrtrøjen. Vil du have dem i ølbongen? Du tager dem i ølbongen. Chris tager dem i shots. Snyd, der snakker du om. Snyd, I sagde fast om 5 shots. Jamen, det skal da. Vil du have en ølbongen til din? Vil du have en ølbongen til din? Jeg vil have en ølbongen til din. Vil du have en ølbongen til din? Go! Go! Vi har en vinder! Fyrtrøjen! Nu er vi jo næsten i mål med første dagen, så... Hvad for noget? Vi er jo næsten i mål med første dagen. Jamen, der er kun lidt stop tilbage, ikke? En mere. Efter det der. Ja. Jo. Der skal sikkert være 45 grader. Du er langsom. Slud! Man tager altså ikke... Jeg putte en ølbong. Han har fået en ølbong i værste. Jeg var strategisk klog. Gav min mutti dig en ølbong. Det kan godt være, at det var en far, der holdt den. Så det, ikke, ja. Det kan vi sætte tilbage på vores kasse. Det kan jeg ikke huske længere. Nej, det kan jeg virkelig ikke. Tror du mens vi boner? Hvad? Tror du mens vi boner? Nå. Du skulle bare lige. Hvad sagde du? Du har fået fløjt på. Hold kæft, mand.
Jeg er smadret i dag, men det er dag 2, og vi skal have bajer ved hver husstand igen. Er du frisk, Frederik? Mm. Ja. Får lige en, nogle rundstykker der. Lige en laborations. Lige god rundstykke. Hvorfor går hun det, Thor? Thor forklarer mig det. Hvorfor går Louise til bal, når hun ved, det er farligt? Ja, det er altså, det er jo fucking dumt. For helvede, Louise. Hvad? Ej, det var sgu da trist. Så du står bare og børste dine tænder? Så mærker du bare at børste dine tænder. Ej, fuck sabe, Thor. Det er jo et mandfolk. Ja, det var sgu da heldigt. Er du klar på en ølbong? Nej, ikke mig. Der er ikke dog en skid, der er kun for en breezer til morgenmad. Flot guld. Ej. Sådan. Jeg er fucking smadret. Og jeg har taget sådan 3 kilo på i hvert fald bare øl. Rigtig godt. Rigtig godt, hvad er det, der sker? Men det er ikke, har du planlagt varme noget? Varme? Wow. Så er det ikke et problem for os, hvis vi skal varme noget. Det kører, prøv at, det kører på den gamle tidsstil. Når vi kommer hen til det. Rigtig godt, der er. Du er død. Jeg er sgu da ikke død, vi skal bare ud på vognen og give den gas igen. Fordi når vi kommer ind og sidder i varmen, så bliver man helt... Tvæsk. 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 Ej, det er ikke fint, at jeg drikker sådan en breezer her. Ja, det er for sent. Ikke farm, som drikker smil eller fejs. Måske for stykket, det er for nice. For nice. Du har lige fået hul på. Hvem har ølbrød? Den er en stor Claus-kæm. Bare stå der, Claus. Det er ganske fint. Hvad så, Thor? Har Moody Jacks lavet god mad? Ja, det tror jeg sgu. Jeg glæder mig helt vildt. Describe taste. Jeg har også lagt mig altså rigtigt, at han er blevet pisse lækker, men det er helt sindssygt. Kom her. Han er også endelig blevet hård på brystet, tror jeg. Ja. Kom her. Describe taste. Det er smager, man. Let's go! Åh, hey. Den er okay. De kører bare ned efterhånden. Det kører virkelig bare ned, det gør. Altså, det er bedre end i går. En god skive, en god skive er kun. Der er noget, vi mangler. Se, der løber en skurk. Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Mælk, ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk, nej. Der er ikke mere mælk. Mælk, ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Jeg er herren, der siger. Jeg ryste lige godt. Ja, Jacob, der er en hvert sted og hvert fald. Så hop. Undskyld, jeg sagde for det. Ja, vel? Ja, det er. Ville hun spørge mig og sagde, hej nu, spillemand, vil du sige mig med det samme? Og hvad er det, for jeg mener, hvad er det ord? Hvad er det ord? Let's go! Vigtigt, vigtigt, vigtigt! Hvad har vi? Vi skal have en Admon Magnum, det er helt sikkert. Okay, fyld. Er I klar? Er I alle sammen klar? 3, 2, 1, go! Ja, det var godt, Jacob. Det var vist Jacob, der vandt den. Ja, det er da blevet nok. Det er kulier. Ja, det var flygt. Tror du, søger hjem, kan man sige. Hold den her. Sådan lidt skævt. Det kan ikke være helt lille. Godt. Ja, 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 ja. En tilbage. Let's go! Det er sidste stop på kørselen. Sidste ølbånd. Har jeg tilsvælde sig ind? Der er mange dage. Så slår det mig ned sådan der. Hva? Hvad?
Sådan. Let's go! Okay, jeg har hård på hovedet. Hvor ellers? Ja, selvfølgelig har du sgu hård på hovedet. Jamen, jeg har haft fat på den sidste uge, jo. Ja. Har jeg ikke også hård på hovedet? Nå, jo, men jeg er da skaldet. Hvorfor sveder du slet ikke? Sveder du? Du fuck sveder jeg da. Rigtigt, du skriver ind. Du er da også bare sådan en mega fucking sad pippe. Vi er færdige med kørsel. Så det var studenterkørsel 2020. Vi gør det igen 2021. Kan man ikke det? Kan man ikke gøre det igen næste år? Jo. Vi leger Morten. Altså, man kan. Jakob, jeg har en idé. Man kan. Jeg har en idé. Leger hvem? Vi leger bare Morten. Vi skriver til Morten. Han hedder Morten. Hvad er Morten? Altså, jeg siger bare til ham hjemme ved Christian Eg. Du snakker lige med ham 10 minutter. Han er klar. Jamen, han er... Så skal vi lige til at studere kørsel mere? Fordi det kan jeg godt være klar på. Og så makser vi ud. Let's go. Det er det, vi gør. Vi ses.